Halløj, halløj, halløj. Her er det Peter fra Padlock Chain. Vi har fået at vide af folk, der har forstand på sociale medier, at den letteste måde at lave et viralt hit nu om stunder, det er at lave en såkaldt reaktionsvideo. Altså en video, hvor nogen sidder og kigger på en musikvideo, og så filmer deres reaktion. Det er der nogen, der hitter med på YouTube og sådan noget. Og jeg forstår det ikke helt, fordi hvis man gerne vil se andre folks reaktion på musik, så kan man jo egentlig bare tage til en koncert. Men sådan det. Det er det nye sorte, og hvis det er det, de unge vil have, så skal I få det. Så derfor har jeg nu fundet en musikvideo klar og gjort klar på skærmen hernede. Og har mine ører debidutter her. Sådan et par headsets her. Dem tager jeg lige i. Sådan der. Og så kigger jeg på en musikvideo af et band, der hedder Padlock Chain. De har tidligere optrådt under navne som Sweatshop Stain og også Can't Stop Pain. Jeg ved ikke, hvor de finder inspirationen til deres navne. Men det lyder bekendt. Nå, anyways. Du starter reaktionsvideoen. Jeg kigger hernede. Det var det. Og ja, det var god. Det lød godt. Men det ville nok have været federe at se dem live. Det er det altid. Okay.